Namibia. Det ligger sydvest i kontinentet Afrika, og det befinder sig cirka i breddegraderne 18-19 og i længdegraderne 18-28 på den sydlige halvkugle. Namibia befinder sig lidt syd for ækvator og har derfor ikke årstider. Det har tørtid og regntid. Når vi her i Danmark har vinter, regner det helt vildt i Namibia, og grønt bryder op fra jorden overalt. Men når vi har sommer, er det tørtid i Namibia, hvor vandet fordamper. Namibia er faktisk et af de tørreste lande i hele verden. I Namibia er det altid relativt varmt om dagen, men om natten der falder temperaturerne drastisk, specielt i tørtid. Og jeg vil vise jer nogle temperaturer senere på nogle hydrotermfigurer. Min familie og jeg har været på 2 ferier i Namibia, hvilket også er grunden til, at jeg har valgt landet. Og vi var meget overrasket over temperaturforskellen, og vi havde slet ikke taget tøj med til natten. Til gengæld ligger det meste af Namibia i samme tidszone som Danmark, så der er ingen tidsforskel, altså ingen jetlag, kun træthed efter den 22 lange rejse derned. Og så er vi så nået til hydrotermfigur, og det ser her er en hydrotermfigur fra Rundi, som ligger i Nordnamibia. Og I kan se faldet i temperatur og nedbør, specielt i juni, juli og august, der er det koldere og meget koldere om natten. Altså det er koldt i forhold til Namibias standard, hvor de aldrig nogensinde oplever sne. Og så når vi begynder at få efterår og vinter, så stiger temperaturerne til omkring de 30 grader. Jeg har fundet hydrotermfigurer, der også viser nattemperaturen, som er de grå søjler. Her har vi så en hydrotermfigur fra Windhoek, og det ligger i midten af Namibia, og det ligner meget Rundu, men her skifter dagstemperaturen lidt mere, og det er fordi, at det ligger længere fra ækvator, og derfor så ser vi bitte små tegn på årstider. Her ser vi så endnu en hydrotermfigur, og den er fra Swakopmund, som ligger i Sydnamibia. Og her ser vi også nogle skift i dag- og nattemperaturerne. Der er dog ikke det store skift mellem vinter og sommer, blandt andet på grund af mindre regn, og fordi vi bevæger os væk fra savanne og tættere ind i noget busk-steppe-ørkenklima, hvilket også er grunden til, at vi ser mindre regn. Landet er overvejende fladt og befinder sig i et ørken-savanneområde. Man kan egentlig næsten kalde det en steppe, da det modtager noget regn. Namibørkenen, som ligger ud til havet, faktisk, ville have været fuldstændig ubeboet, hvis det ikke var for de mange diamanter, som der var i jorden, og som der udvindes. Mod øst, der ligger Kalahari-ørkenen, som der strækker sig videre ind i Botswana, og den er befolket af hyrder og jægere. Der bor dog flere i Nordnamibia, og i det centrale højland, der modtager det meste nedbør. Fiskeriet langs kysten og kvægdriften var den økonomiske basis frem til gennembruddet i minedriften i 1960'erne. Landet er fyldt af vigtige reserver af kobber, bly, zink, kalium og uran. Der er i det hele taget en masse mineraler i jorden. Min familie og jeg gik blandt andet en tur i bjergene, hvor vi samlede en masse krystaller ind, der bare lå rundt omkring. Namibia er ikke plaget af jordskælv, da det ligger midt inde på den afrikanske kontinentalplade. Men min familie og jeg oplevede dog alligevel et lille jordskælv på vores ferie i 2009, hvor alle bare gik helt amok, fordi de jo aldrig havde oplevet jordskælv før. Det var Lars der, og det var alt fra min tid.